Hvad så allesammen og velkommen til dagens prediction video på den kæmpe kampen United Arsenal og 5 Superliga kampe også. Det er faktisk, at der ikke er nogen mandag kampe i Superligaen, fordi der er 5 i dag, og der var egentlig fredag. Men ja, der er sikkert over. Ja, City vandt jo som forventet. Guardiola har scoret 5 mål siden april måned. Det er lidt vildt. Fulham fik også rødt i 95% hvor Arter aldrig så skoet strafsparket, så det er jo mega fedt. Så nu, City de er to. Ikke nok med, at de kommer til at vinde ligaen. De kommer også til at overhale Arsenal på målforskel. De er tre sådan scoret mål, men de har scoret 88, de har scoret 91. Og vi har spillet lige mange kampe, jo. Begge har 2 kampe endnu. Så, ja. De har scoret 3 mål mere end os, og så de 2 målforskelle. Begge for os. Vi har 5 bedre mål, sådan lukkede mål, men de har lukket 5 mål mere, og så de scorede 3 mere. Så det vil sige, at vi har stadig 2 bedre målforskelle, men de indhenter os. Ja. Palle fik over rødt til sidst, og Hamada fik gul rødt på 3 minutter. Chelsea lavede comeback ud af ham. Vestham lavede comeback på hjemmebane mod Luton. Tottenham lavede comeback på hjemmebane mod Burnley. Og det er jo faktisk, at de 3 oprykker rykker direkte ned igen. Fordi, når som først, ikke nok med, at de 3 point foran Luton, så har, med en meget bedre målforskel, så har Luton kun 1 kamp igen. Og når som først har 2, det vil sige, at de bare skal have en uafgjort. Når som først. Plus det er lidt ligegyldigt, hvis de bare taber dem begge, når som først. Fordi ikke nok med Luton, skal vente den sidste. Så skal de jo vente den rimelig stort på grund af målforskel. Så det bliver de 3 oprykker, der var ikke direkte ned igen. De er røvsygt, men samme dag. Dag, der starter vi selvfølgelig bare med på bunden. Leverkusen spiller der ude mod Bochum. Den anden sidste kamp i Bundesligaen. Og så den her, så har de kun 3 kampe tilbage. En i Bundesligaen, DFB-pokalen og så Europa League-finalen. Og ja, jeg vil Fredericia Kolding. Og i dag, der kan OB nok rykke op. Så nu skal jeg rykke op, hvis Kolding slår Fredericia. Så rykker OB op. Jeg ved ikke, jo, Fredericia skal vinde, ja, så sidder det med en uafgjort. Ja, for det er kun. Ja, selv med en uafgjort, så rykker OB op i dag. Fredericia, de skal slå Kolding, så derfor er vi jo desværre nødt til at holde med Fredericia. Selvom hvis Kolding vinder, så overhælder de Fredericia. Grunden til, at vi ikke holder, jeg bor i Kolding, det er derfor, jeg ser det svære. Grunden til, at jeg også vil holde med Fredericia, det er selvfølgelig, at vi ville hellere have Fredericia op end OB. Det er sådan lidt. De kommer nok ikke til det alligevel. Så man har det sådan lidt. Altså. Kolding skal bare vinde. Altså. Så har jeg sådan lidt. OB skal sgu nok få det point. Eller hvor meget de mangler på. Jo. Men ja. Arsenal dem bliver sgu svært. Fordi de sidste 15 kampe på Old Trafford har vi kun vundet 1. Og det var i. Var det 2021 sæsonen. Og vi vandt 0-1. Ellers har vi ikke vundet. Vi har fået en uge. Men altså, vi har ikke vundet de sidste 15 gange, tror jeg. Det er som med Fulham, de har ikke vundet de sidste 15 gange med City, og nu er det så de sidste 16. Det var vildt. Men ja, lad os se. Randers videre, der siger jeg 2-1 til Randers. Viborg Vejle, der siger jeg også 2-1 til Viborg. Så ved Brøndby FCK, den skal jeg faktisk se på stadion. Jeg var på stadion i fredags for at se OB Lyngby. Og ja, det skulle jeg have gjort, vi tabte igen. Jeg vandt 3 billetter, det var derfor. Og jeg har også vundet billetter til Brøndby FCK, så derfor skal jeg se den på stadion. Så ja, det vil faktisk sige, jeg er glad for, at det er Brøndby FCK. Så det er lidt derby med et andet derby. Jeg så også derby tidligere på sæsonen, også på Brøndby stadion, hvor FCK vandt 2-3. Hvor de valgte for foran 2-1 Brøndby, men hvor Bunny Badaki, han scorede 2 mål i 80'erne og derefter. Det kan han så heller ikke nu, nu han er ude i op til et år med et knæskade. Jeg tror, det er en. Er det en korsbåndsskade, han har fået? Det er det jo nok, når det er op til et år. Det var i 9-12 måneder. Heldigvis er det kl. 16, det vil faktisk sige, at kampen den slutter 17:45. Det vil sige, at jeg kan ikke lige se det. Ej, der vil også lagt noget til, men jeg kan nok ikke se de første 20-25 minutter af Arsenal-kampen. Og så ser jeg den på vej hjem i bilen. Ja, fordi den slutter jo selvfølgelig, når vi er hjemme i Kolding igen. Men ja, jeg kan da se den i bilen, så det ser jeg det gerne. Men ja, Brøndby FCK, hvad tror jeg, der er blevet ender? Fordi det er Brøndby stadion. Brøndby har ikke vundet de 4 kampe, men de har ikke tabt. De har sådan tabt én kamp siden september. Så derfor tror jeg faktisk, Brøndby det tager en 3-1-sejr.
3-1. Ikke 3-2. Jeg bruger ikke min 3-2-kår i dag. Det bliver 3-1. Og så har vi selvfølgelig Midtland AGF. Den ender sgu 2-2. 2-2. Og så Nordsjælland til Elleborg, den ender, ja, 3-0 til Nordsjælland. Jeg tror, de smadrer dem. 3-0 til Nordsjælland. De har lige vundt debutpokalen Silkeborg over AGF, så de har fuldt noget bevist. Så 3-0 til Nordsjælland. Og så har vi den. United Arsenal på Old Trafford. Paul Tierney som dommer. Tomiyasu, okay, han tæmper stadig manglende form. Tomiyasu er blevet skadet af Chilton. De har Martial ude med lyskade et par dage. Maguire med en muskelskade til start juni. Lisandro Martinez med en lægeskade et par dage. Muskelskade til Luke Shaw og slut mig. Lisandro Mount med en muskelskade et par dage. Varane med en muskelskade tvivlsom. Malaysia er skadet til start juni. Lindeløf med en forstrækning et par dage. Og så Kamwala og skadet. Det er så ikke fastsat. Men ja, Tomiyasu er skadet. Det vil faktisk sige, at vi spiller Kiwi over inden. Vi gider ikke sådan bruge sin jingo, men Kiwi og Tomiyasu er altid bare over sin jingo. Fair nok så. Det er virkelig der, altså det jeg har, jeg tænker man skal lave 3 sejre. Hvad lavede vi i sommer? Hvad lavede vi 4 eller sådan noget? Fordi... Ja, det gjorde vi. Vi lavede ikke nogen i januar, men vi lånte Rejer for 3 millioner. For at købe ham for, var det 27? Til sommer på grund af financial fair play, så skulle vi låne Rejer. Så købte vi Declan Rice for 117, Julian Timber for 40 og Havertz på 71. Ja, vi købte faktisk for Timber under hans markedsværdi, den er 44. Det er faktisk vildt, man. Vildt, man kan få en for under. Der kan vi bare se, vi selvfølgelig til over. David Rejer fik vi faktisk også under. Og Havertz lige over. Men altså, der fik vi en målmand. Hvilket jeg ikke følte, vi havde brug for, fordi hvem der havde stået godt. En defensiv med. En centervagt, der også kan spille begge backs. Og så en angriber, der også skal spille offensiv med der. Centervagt. Og selv venstrebak for Tyskland, hvor han endda scorede. Ja. Så ja, med Quinn, jeg sådan blev udlån. Rigtig sekund. Ja, vi mister Nordsjællands keeper, han har taget til at høre. Vi kan blive et udlån. Når vi vil spille pære, han røg. Og forhåbentlig, ja. Lokonja, han scorede imod for Luton. Mod Vestland, de tabte sig alligevel. Børnudvaren fik vi 40 for os, den vi købte. Det er de 40, der brugte vi bare på Timber. Dato. Var det, så det var lige inden et eller andet, Børnudvaren har røget 30 år. Granit Xhaka 25. Hvornår købte vi Timber? 14. juli. Ja, altså det var kun lige Rejer, der var sen, ellers købte vi dem 14. juli, 15. juli og 28. juni. Det var rimelig tidligt. Men lad os lige se. Hvad er forventet? Det er, hvad vi sagt forventet. Der er Lotte ellers bedre ved så bare kan man sagt er. Vi burde bytte, men ja. Casemiro i forsøg. Så bare kan vi med. Galaccio, og så Højlund. Ja. Det er ikke bare det, man gør. Vi vinder jo nok kampen, så det skal nok gå. Men altså... Der var vildt, altså Bruno, han fik den der touch life. Han har lavet 17 målundværinger. Han har lavet en målundværing hver anden kamp. Hvad med Saka, han laver en sådan hver halvanden kamp. Men ja, bare nu. Indbyrdes. Lad os bare se helt hernede fra. For 10. 1-0, 2-0, 1-0, 8-2, ah okay, 1-2, 2-1, 1-1, 1-0, 0-0, 1-2, 1-2, 1-1. Så der vandt vi. Det var så et fake-up, ja, okay. 1-1, 3-0, lækkert. 3-2, 1-1, 2-0. Prøv at se, vi kan ikke vinde på Old Trafford for 1-3, 2-1, 2-2, 1-3, 2-0, 1-1, 2-0, 0-1, det var der, 1. november 2020, der er vi vandt, så 0-0, 3-2, 3-1, 3-1, 3-2, 7-3, ja, det er nok på en 30-40 point, og så 3-1, så skal vi også i venskabskampen mod dem på Old Trafford kl. 2 om natten, ja, det er nok lige, nok i USA, men vi vandt den her i 2020, på mål af indringerne og Aubameyang på 30.
Hvor var I startopstillingen i den her kamp? Luke Shaw skadet, Maguire skadet, Lindeløf skadet. De giver ikke i klubben. Pogba er ikke i klubben. Fred er ikke i klubben. Greenwood er ikke i klubben. Haha, Greenwood. Og det er helt tilbage i 2020. Shit, han var et godt talent. Men ja, for os, Leno er ikke i klubben. Holding er ikke i klubben. Tierney er udlået. Elneny bruger man aldrig. Bellerin er ikke i klubben. Willian er ikke i klubben. Aubameyang er ikke i klubben. Lacazette er ikke i klubben. Og det man sagde, en Ketcher bruger vi aldrig. Marcel Niles er ikke i klubben. Mustafi er ikke i klubben. For dem, Martins er i klubben. Van de Beek, han er vel kun udlånt, og så Cavani, han er ikke i klubben. Ja, Tonsebe er ikke i klubben. Brandon Williams er ikke. Dean Henderson er ikke. Marta er ikke. Sabayas er ikke. Xhaka er ikke. Pepe er ikke. Ronaldson er ikke. Det er vildt hvor meget en anden af Arsenal 12 vinder. Men vi har også fokus efter det. Det er kun lige Gabriel og Partey og Saka. Og Saka på venstre kanten. Altså. Mike Dean som dommer, mand. Altså. Sådan er. Men ja, det tror godt, vi skal, at vi vender den. Og jeg tænker, vi vender den 1-2. Så det bliver altså min prediction. 1-2 til Arsenal mod United. Så det vil sige, at vi siger 2-1 til Randers over videre, 2-1 til Viborg over Vejle, 3-1 til Brøndby over FCK, 2-2 Midtjylland AGF, 3-0 til Nordsjælland over Silkeborg, og 1-2 til Arsenal over United. Og her der kan man se hver United-spiller, som er ude med skade mod os. Goalkeepers og defenders. Der er der Lisandro Martinez, Luke Shaw, Lindelöf, Maguire, Kamwala og Varane. Midtbaner, der er der Mason Mount, som den eneste faktisk, og så angriber. Der er den. Forgotten Ashley Martial. Fordi han er så dårlig. Men ja, prøv at se. Muskelskade til Maguire. Hvad hedder det? Og så er der, muskelskade til Luke Shaw. Knæskade til Kamwala. Og der ved man da, hvad fanden han har. Hvad hedder det? Lægskade til Mason. Penis, fodskade til Varane. Knæskade Malachi. Forstrækning af hamstring, det er en forstrækning af Lindelöf, og så Mounty og No, Martial, det er hjerneskade. Hjerneskade. Og så McTominay, det er en knæskade. Okay, Martinez, der står han ude mod Arsenal, det er fordi Martin Lisandro, han er tilbage, ikke? Og i dag, der vender han tilbage på tiden, men han har fået sagt, Ten Hag har sagt til ham, du får ikke lov til at spille. Så altså, Maguire er ude, Luke Shaw, Kamala, San Martinez, Varane, Malaysia, Lindelöf og Mount. Og så Mafial og McTominay, de er 20 som. Og den sagde McTominay ved starten, altså den forventede, og den sagde Martial er skadet. Så Martial, han er nok heller ikke med, hvilket det er jo selvfølgelig godt, og så har de kun højlede, så han glider, fordi hvad er det også lort. Selvom Martial er dårlig, så kan han sikkert et eller andet mod os. Og McTominay, han er også tvivlsom, så det er jo fedt nok. Fordi ja, han er jo også en målfarlig. Definitivt, ja. Mest for Skotland, men ja. Det var min production-video. Lad os håbe på, at Leverkusen det fortsætter Steven. Så, ja. Inter Miami, de vandt. Rojas med et frisparksmål. Messi kunne ikke gøre det mål, ligesom Suarez scorede. Messi lavede ikke det store bjørn der. Rojas, Suarez, Kramesh, jeg synes for Rojas. Mål, jeg synes for Rojas. Messi gjorde faktisk ikke noget. Men ja, tak for at du med den her video. I må have det godt derude. God derby-kamp i dag, og god vanvittig kamp i dag. Arsenal skal selvfølgelig vinde. Hvis det er en uafgjort, så er det definitivt slut med mesterskabsdrømmene. Hej!